hvordan jeg havde det med det. Det var sådan glad for, at jeg endelig fik at vide, hvad der foregik. Fordi et eller andet var der jo. Så det var noget, du har gået rumle med i et stykke tid, eller hvad? Det var sådan, hvorfor er jeg så meget anderledes? Hvorfor er alle andre sådan nogle idioter og render rundt og sparker til en bold? Hvorfor bruge energi på det, når man lige så godt kan bruge sin energi på at lave et system, der virker om og om igen, præcis samme måde, logisk set, hvor det er, at bolden bliver ved med at køre i den samme bane. Det at være nørdet, det at være lidt anderledes end andre, måske have et større potentiale. Jeg tænker også, det er egentlig en titel, der bliver sat på en. Det er ikke fordi, at man behøver at være så meget anderledes. Man kan se på folk i ens klasse. Om 4 år kan det være, at halvdelen af ens klasse er diagnosticeret autist. Og man vil ikke byde det af. Min tid fra første, tror jeg det startede i, til midt 8. Var rent ud sagt at sammenligne med et helvede. Jeg havde ikke særlig mange venner. Jeg havde virkelig mange, der ikke kunne lide mig for den person, jeg var. Altså, var du var ikke glad med dem, eller? Nej, jeg var den stille person i klassen. Det kunne de ikke lide. Jeg var autisten, jeg var den anderledes. Det kunne de ikke lide. Det er fejl med at få en diagnose. Det er et skilt, der bliver sat på panden af en. Og det er der altid. Det er at lade være med at fortælle nogen det, men være klar over, hvad det er, der er galt. Og så hvis der bliver spurgt ind til, hvorfor er du så anderledes? Så kan man bruge det til, okay, nu har du spurgt, du får svaret. Og så må du selv tage konsekvenserne af, at du har spurgt. Fordi jeg har ingen ansvar nu. Det er alt sammen på jer. Om det vil være godt for en autist at komme ind i en normal folkeskole, kommer an på, hvor autistisk man er. Kommer virkelig an på, hvor autistisk man er. For mig har det været en oplevelse, der givet mig mere åbenhed, men også samtidig har gjort mig mere opmærksom på, hvordan folk reagerer. Og hvordan folk er over for folk anderledes. Så det har været lærerigt for dig, men stadig hårdt? Ja, det er en virkelig hård omgang. Og jeg har været på det punkt, hvor jeg selv har tænkt, det her det ender med en depression eller noget stress. Eller andet. Fordi 7,5 år med mobning, det er ikke noget, alle holder til. Men jeg tror, der kommer til at ske i fremtiden for autisme, eller autister. Bliver mere udbredt. Der bliver opdaget flere. Der bliver gjort mere opmærksom på, hvad en autist skal have hjælp. Desværre tror jeg også, at det ikke bliver lige så meget individuel hjælp. Hver eneste autist har sit eget problem, som der skal hjælpes med. Og det, at der ikke kommer til at være individuel hjælp, det kommer til at skade det virkelig, virkelig meget. Jeg synes, det er radiatoren, der kan være, Ja, det er sådan det noget. kolder udenfor. Ja, og det får mig til at tænke på bjørnegræs. Det er træet på bjørnegræs. Hvis nogen i min familie eller min lærer lige pludselig sagde, at vi skulle til København, og at vi kørte inden for en time, ville jeg være stiktosset. Det at få 1 time til at pakke i, planlægge hvad jeg skal have pakket. Og få aflyst, hvad du ellers skulle. Ja. Og sådan noget. Det er også derfor, jeg begyndte at spørge, er der nogen planer i weekend? Fordi jeg vil ikke kunne håndtere det. Hvad vil det resultere i, at du
gik ind og spillede noget med computer, eller... Ja, det vil resultere i, at jeg lukker mig selv ind. I har oplevet, at jeg havde nogle lidt anderledes udbrud, hvor det var, jeg var mere deprimeret end det. Hvor det var, jeg på bogstaveligt talt fjernede dørhåndtaget på min dør. I de små klasser, der blev jeg virkelig natur. Der var jeg voldelig hver eneste dag nærmest. Der er vi stadigvæk til før du skiftede kost. Ja. Så er der nu, hvor det er, at virkelig, hvis man skal gøre mig vred, så er det fordi, at man truer mig, eller truer min familie, eller truer nogen, jeg holder af. Det skal være, at man virkelig gør et eller andet, jeg ikke kan tolerere. Og det er... Jeg er åben over for folk på det ekstreme niveau. Så hvis det er, at man skal gøre noget, jeg ikke kan tolerere, så er man også selv i